bolden. Ja, vi er jo nok blevet lidt miljøskadet. Vi siger jo bare tykt og tyndt. Fagudtrykkene kan man jo ikke komme udenom. Det er jo det. Jeg går ud fra, at der også er mange virkelig billiardkendere hjemme foran skærmene. Jeg tror, Peter han vil prøve at spille den, hvor han rammer træerne, så spiller det. Nej, det er ikke det. Han spiller simpelthen safe. Han spiller en safe, ser det ud til, ja. Og det lykkes faktisk i rimelig grad. Han kan i hvert fald ikke gå direkte på etteren her. Nej. Immonen, der er ikke plads. Simpelthen mellem 7'eren og 9'eren, så skal jeg i hvert fald se meget forkert herfra, hvor jeg sidder. Samtidig tror jeg faktisk, at han har fået udviklet træerne, så nu er der mulighed for, at træerne kan komme i hjørnet. Det var egentlig hele ideen i det. Han laver jumpshot her, Mikko Immonen, tror jeg. Fremragende spillet fra Mikko Immonen, verdensmesteren. Det er simpelthen det verdensklasse. Ups. Lucky pocket. Ja, verdensmesteren sagde, at hullet nede, hvor han står nu, det er hans lykkehul. Han har haft mange svære baller, der gik i det hul. Nu skete der lidt uheldigt, at Peter faktisk blev fanget i sin egen fælde, fordi han havde udviklet træerne. Man kan så sige, at det er utroligt flot sted, Mika han laver for at komme ind i spillet. Grunden til, at han ikke er helt tilfreds. Han ved godt, at han rydder det, men han vil helst ikke ligge helt lige på ballerne. Det gælder altså om at have lidt vinkel på sin stød. Men ingen problemer. Nu har han vundet 5 sæt i træk, Mikko Immonen, og han har kigget, jeg tror det er 2 eller 3 stød undervejs. Ja, der har ikke været meget stænger i valsen. Anerkendende klap fra publikum. De ved, hvor svær en rydning han lige har lavet. Pool og billard i det hele taget er jo et spil, der i høj grad handler om selvbeherskelse og psykologi. Og i øjeblikket der er det altså Mikko Immonen, der er ovenpå. Ikke fordi Peter F. Nielsen er helt nede i kulkælderen, men det betyder meget, at man føler sig tilpas inde ved bordet. Det må du virkelig kunne uddybe, Jan.